Hej og velkommen til. I dag skal vi tale om noget, som rigtig mange af os kender. Den der pludselige skarpe smerte i tænderne. Den, der kan komme helt ud af det blå og fuldstændig ødelægge nydelsen af en kold is eller en varm kop kaffe. Vi skal finde ud af, hvad det egentlig er for noget, og ja, hvad man kan gøre ved det. Kender du det? Det øjeblik, hvor en iskold drik eller en skefuld is rammer en bestemt tand, og zing, det føles næsten som et lille elektrisk stød. Du er helt sikkert ikke alene om at have oplevet det, og i dag skal vi altså finde ud af, hvad der præcis foregår. Og tænk engang, for hele 80% af alle, der døjer med den her tilstand, er det netop kulde, der er den helt store synder. Det siger altså noget om, hvor almindeligt det er, at det lige præcis er kulden, der starter det hele. Godt. Så hvad er det her fænomen egentlig for en størrelse? Lad os lige starte med at sætte det rigtige navn på og få en helt klar definition. Det officielle, lidt fine navn er perifer dentin hypersensibilitet. Og det, der er super vigtigt at forstå her, er, at det er en diagnose, man stiller ved at udelukke alt muligt andet. Smerten kommer fra blottet tandben, det der hedder dentin, og den skyldes altså ikke ting som huller i tænderne eller andre sygdomme. Smerten har også nogle helt typiske kendetegn. For det første opstår den aldrig bare sig selv. Den bliver altid provokeret af noget. For eksempel kulde, luft eller måske bare en berøring. Den kommer prompt, og lige så snart du fjerner det, der udløste den, forsvinder smerten igen. Og så er det den her helt klassiske følelse af et skarpt jak. Lyder det bekendt? Okay, så nu ved vi, hvad det hedder og hvordan det føles, men hvad er det egentlig, der sker rent fysisk inde i tanden, som skaber den her ret intense, men meget korte smerte? Lad os prøve at dykke ned i selve mekanismen. For at forstå smerten er vi nødt til lige at kigge på, hvordan en tand er bygget op. Alleryderst har vi emaljen. Det er kroppens hårdeste materiale og tandens beskyttende skjold. Men lige inde under emaljen ligger dentinen. Og som du kan se her, er dentinen ikke en massiv blok. Den er gennemskåret af tusindvis af bittesmå mikroskopiske kanaler, som hedder tubuli. De her kanaler løber direkte ind til tandens absolute centrum, nerven eller pulpa. Og det er her, vi kommer til den teori, som de fleste er enige om. Den hydrodynamiske teori. Forestil dig, at de her tusindvis af små kanaler er som bittesmå sugerør, der er fyldt med væske. Når noget koldt rammer den blottede tand, får det væsken inde i sugerørene til at bevæge sig lynhurtigt. Og den pludselige bølge eller strømning irriterer de små nerveender, der ligger helt inde ved pulpa. Det er den irritering, vores hjerne opfatter som et skarpt og pludseligt jar af smerte. Og hvad der er ret interessant er, at forskellige temperaturer faktisk skaber forskellige reaktioner. Kulde får væsken til at trække sig sammen og strømme hurtigt ud af, væk fra nerven. Det giver det her klassiske skarpe jar. Varme derimod får væsken til at udvide sig og bevæge sig langsommere indad, hen imod nerven, og det giver ofte en mere dump, murende og vedvarende fornemmelse. Så hele omdrejningspunktet er altså de her åbne kanaler ind til nerven. Men hvorfor bliver de overhovedet blottet? Emaljen og tandkødet er jo netop skabt til at beskytte den. Så lad os se på, hvordan den beskyttelse kan forsvinde. Jamen, der er faktisk flere klassiske årsager. En af de helt store er, at tandkødet trækker sig tilbage. Det blotlægger tandroden, som slet ikke har den samme tykke emaljebeskyttelse. Det kan fx ske, hvis man børster tænder alt for hårdt, eller hvis man har tandkødssygdomme som parodontitis. En anden stor synder er syre fra mad og drikkevarer, sodavand, juice, frugt, som langsomt kan ætse emaljen væk og blotlægge dentinen nedenunder. Okay, men før man slår sig til tåls med, at det bare er følsomme tænder, så er det altså utrolig vigtigt at være sikker på, at det ikke er noget andet, og potentielt mere alvorligt. At få stillet den rigtige diagnose er simpelthen altafgørende. For når du mærker det der ja, er det så med sikkerhed bare dentin hypersensibilitet, eller kan det være et symptom på noget helt andet? Det er lige præcis her, en tandlæges vurdering er fuldstændig uundværlig. Sagen er den, at symptomer, der minder om tandfølsomhed, kan komme fra mange andre ting. Det kan være helt almindelig hul i tanden, det kan være en gammel fyldning, der er blevet utæt, det kan være en lille usynlig revne i tanden, eller det kan endda være betændelse i selve tandnerven. Og alle de her tilstande kræver jo en helt anden behandling. Derfor skal man passe på med at selvdiagnostisere. Men nu til den gode nyhed. For der er heldigvis rigtig meget, man kan gøre ved følsomme tænder. Så lad os kigge på vejen til lindring. Lige fra de simple ting, du selv kan gøre derhjemme, til de behandlinger, din tandlæge kan hjælpe dig med. Man taler typisk om en slags behandlingstrappe. Man starter altid på det nederste trin.
Det handler om at justere vaner, måske en blødere børsteteknik og mindre syre i kosten. Næste skridt er en specialtandpasta. Hvis det så ikke er nok, kan tandlægen gå ind og påføre midler, der aktivt forceler kanalerne, og som en sidste udvej kan man dække det følsomme område med en lille fyldning. Og der er en ret klar forskel på hjemmepleje og det, der foregår på klinikken. En specialtandpasta virker typisk ved, at den over tid langsomt opbygger en beskyttende barriere. Behandlinger hos tandlægen, som f.eks. en forseling, er mere som at sætte en prop i hullerne med det samme. Det giver ofte en mere direkte og øjeblikkelig lindring. Men uanset hvilken metode man bruger, er målet faktisk det samme, og det bringer os lige tilbage til den hydrodynamiske teori. Behandlingerne virker grundlæggende på 2 måder. Enten blokerer de fysisk åbningerne til de små kanaler, så væsken slet ikke kan bevæge sig, eller også indeholder de stoffer som f.eks. kaliumsalte, der går ind og beroliger selve nerveenderne, så de simpelthen ikke reagerer så kraftigt. Og lad os så slutte af med det her, som er en utrolig vigtig pointe. Filosofien er altid at starte så skånsomt som muligt. At ændre vaner og bruge den rigtige tandpasta er altid førstevalget. Men det allervigtigste er faktisk informationen og dialogen med din tandlæge. For kun ved at snakke sammen kan I finde frem til den præcise årsag og derved den helt rigtige løsning for lige netop dig.